Så er det bare at gå ind og melde sig, man sidder derinde. Hej! Velkommen til. Det er bare hyggeligt. Det er bare noget, for I kunne komme. Yes. Hvis I vil lægge jeres jakker og jeres tøj, så kan I bare finde plads herovre. Yes, der er masser af plads der. Det kan jeg godt lide, alle arbejder i køkkenet eller andet noget. Lige meget hvilket arbejder er det. Jeg kan godt lide at arbejde. Hvorfor kan du godt lide at arbejde? Hvis man laver ikke noget, og så bare lever sådan, det er ikke så godt, tror jeg. Hvis man... Det vil jeg mig gerne. Jeg tager lige en ski. Og salat. Og så bare yoghurt. Anden som det skal være? Hvordan er det at være frivillig? Jeg synes, det er rigtig god idé, at man møder mennesker og så folkene, så laver mad. Det er spændende.